25. april 1986. Byen Pripyat er fredelig og rolig. Befolkningen har ingen anelse om, hvad der vil ske over de næste par dage. Natten mellem den 26. og 27. april foretager arbejderne på Tjernobyl en meget risikabel test. De vil tjekke, om turbinerne kan holde fabrikken op og køre uden strømmen tæt. For at være sikker på, at deres eksperiment ikke skulle være afbrudt, slog de alle former for alarmer og sikkerhedskontrol fra. Det var meningen, at reaktoren skulle blive sat ned til 25% af dens kraft for at simulere mangel af strøm, men det gik galt, og reaktoren faldt til under 1%, så de skulle langsomt skrue op for energien, for at reaktoren ikke skulle ophede. Dette gik dog galt, da der pludselig blev skruet op for maskinen alt for hurtigt, så dunkene med benzin eksploderede og sprang toppen af bygningen af med en varme på over 2000 grader. Grafittet inde i bygningen sprang op i ild og brændte i 9 dage, hvor det udgav ekstrem mængder af radioaktivitet ud i området. Under eksplosionen blev alle stykker i byen sat ind. Mange brandmænd løb ind i et stærkt radioaktivt felt uden beskyttelse. De fleste brandmænd vidste ikke, de var et selvmord at gå derind. Ingen havde fortalt dem det. Branden blev slukket ved hjælp af helikoptere, som smed 5.000 tons sand og ler over reaktoren, og brandmænd, som satsede livet på at slukke branden. Alle brandmænd, som havde været derinde, sagde, at de havde en smag af metal i munden og en følelse af 1000 nåle prikke dem i ansigtet. Klokken 1.26 om morgenen går brandalarmen i gang. Klokken 1.28 ankommer lokale brandmænd. Klokken 1.35 ankommer brandmænd fra Pripyat. Klokken 1.40 ankommer Teljatnikov, leder af brandholdet. Klokken 2.10 er turbinens halvtag slukket for brand. Klokken 2.30 er hovedreaktorens halvtags brand dæmpet. Klokken 3.30 ankommer brandmænd fra Kiev. Klokken 4.50 er fleste brande under kontrol. Klokken 6.35 er alle brande slukket. Den 27. april blev det første sikkerhedssystem indført. Børnehavebørn fik piller, med 1000 busser kom for at evakuere byen. Alle folk fik at vide, at de havde 10 minutter til at pakke deres ting og stille sig ud foran, hvor en bus ville komme og hente dem. Men det var for sent. Folk var allerede udsat for mange doser radioaktivitet. Mere end man kan tåle. Meget mere. Når folk var evakueret, gik brandmændene i gang. De skulle på en måde gøre byen ren for radioaktivitet. De gik rundt og vaskede biler, huse og veje. Desværre var det ikke nok. Da brandmændene var færdige, var der ikke andet en spøgelsesby tilbage. Alle bygninger i Pripyat var tomme. Ikke en eneste beboer var blevet. Alt hvad der var tilbage var kæledyr, som var efterladt, og vilde dyr. Det var dog også påvirket af radioaktiviteten, og de skulle snart til at blive noget, man kalder mutanter. Ifølge en ONSCEAR-rapport fra 2009 var indtil 2005 61.200 arbejdere blevet udsat for strålinger, og 125.000 civile mennesker og 130.000 mennesker fra andre lande tæt på også udsat for strålinger. Altså samlet 316.200 mennesker udsat for strålinger. Eksplosionen udslap en radioaktiv sky, som ikke kun fløj rundt om Ukraine og Rusland, men det meste af Europa. Også Danmark. I starten var folk ikke helt sikre på, hvor strålingen, som nu dækkede Europa, kom fra. Frankrig beskyldte Italien, siden strålingen stoppede lige ved den italienske grænse. Det var Sverige, som til sidst fandt ud af, hvor det kom fra. Den radioaktive støvsky, som var fløjet hen over blandt andet Sverige, dryssede radioaktivt støv ned over landet. De ledte efter, hvor det kom fra, da Ukraine ikke selv ville sige det. Så begyndte USA og England også at lede, og de så på deres satellitter, at der kom røg ud fra Tjernobyl. Størstedelen af Europa var derfor udsat for stråling, dog de fleste kun med små doser. Dette er et eksempel på, hvad radioaktivitet kan gøre ved levende organismer. Koen her er måske blevet født af en ko, der levede under ulykken, og derfor blevet til en mutant.
Men det var ikke kun dyr. Mennesker fødte også mutantbørn, som måske havde en ekstra arm, et ekstra øje, eller bare en meget syg mentalitet. Her har vi nogle eksempler. Da resten af verden fandt ud af, at det var Tjernobyls kraftværk, som var nedsmeltet, hjalp en del af verden på at holde det under kontrol. I dag ser man tilbage på det som en af de største ulykker i verdenshistorien, men også meget mere forsigtig med atomkraft, og de fleste er skeptiske over for det, da folk ikke vil have sådan en ulykke igen.